op i min egen samling her. Men der er jo kasse mere, det glemte jeg. De er farme, jeg kan ikke rigtig se, jeg kan ikke nå kassen. Så må vi kigge på det i morgen der. Og jeg kan ikke bare smide den ned i der. Yes. Så må vi lige stille den her, jeg kan ikke nå dernede. Nej, så må jeg lige stille kassen her. Så 73, men det kan være, at jeg skulle pille, der er en hel kasse med her. Hvad skulle få dem op også? Der er 71 også, det er jo helt forkert at gøre det. Lad os få dem op her. Også noget 78 her endnu. Yes, så lad os bare lægge dem som de lå her. Yes. Så det er jo helt forkert nu, skal vi have det hele op igen her. Nej, det er så 72, 71, der er flere, 71 her, der er så 71. Lægger også her. Yes, nu er jeg helt forvirret der. Men nu er så også 71, vi var i gang med der. 1970. Nej, det er så 72 her. Læg 71 er jo her. Hvor jeg har nummer 10 og 43. Yes, det er så nummer 371, 771, 1071, 1171, flot stand. Vi kigger på dem igen der. Nu klokken er så nærmest halv 11 om aftenen her. 12 og 13. Yes, jeg tror kassen her dækker udsynet. Så må lige stikke ned på gulvet igen her. Yes. 3, 7, 10. Jeg har 2 nummer 10 der. Yes, men det er jo ikke svært at finde ud af. Den her har huller i her. Den har huller. Der er skrevet på den, men den er også grim, den her. Men den har ikke nogen huller, der er ikke nogen, der er skrevet. Må lige beholde den. Det er sådan en dublet her. Men den er mega dårlig stand, den anden her også, men der er ikke huller i. 10. Fjorten. 15, 16. Nå, så ligger 3. 3, 7. Yes, 3, 7, 11, 12, 13. Nu 10. Skal så herop her. Det er så 16. 17 med en skade på bagsiden. 18. 17, 18, 19, 20. 21, 22. 23 mangler bagsiden. 23. 23, 24. 25, 26. 27, 28, 29. 30. Ved du, jeg tror, altså selvom der skal, jeg tror, man skal have 500 kroner for sådan en overgang her. Skal der i hvert fald have 10'er på bladet, sådan en, når det er komplet. 31. 32, 33. 34. 35, 36.
37, 38, 39, jeg har 43 der, 40, 41, 42 og 43, ved du hvad, jeg tror jeg har en painter her. Så det er 43, den her der mangler halvdelen af forsiden. Der har jeg simpelthen nummer 43 her, men den er ikke så god stand. Men den der mangler halvdelen af siden der, så det fik jeg jo noget ud af. 43. 43 og 44. 45. 46, 47, 48. 49, 50, 51, 52. Yes, jeg har en fuld årgang. Så de skal splittes op i nummer 1 til 26, og så 26 til 52, så skulle bunkerne være lige høje. Det her er en fuld årgang. Jeg tror, at man skal have 500 kroner for sådan en her. 10 kroner per blad. Selvom at nogle af dem ikke er så pæne der. Det tror jeg, man skal, fordi det er så ikke lige, der er sådan en 71. 40 år siden. Skal man altså nok have 10 kroner per blad. Det er jo 520 kroner. Skal så nok nærmere have 500-600 kroner eller sådan noget. Nej, man finder ikke lige sådan nogle her. Altså komplette samlinger, de må være meget mere værd. Når folk har komplette. Det er nummer 1-26. Har vi her. Jeg vil godt tage 1970 op igen, fordi der er flere her fra 1970. Det er så en dublet. Yes, så er så nummer 27-52. 71 her. Yes, det er, og så skal vi have 1980 op igen her. 71, okay, fordi vi har 70 her. Og jeg nå kassen her. Lad os få 1970 op igen her. Yes. Lad os lige få ordnet 1970. Der var så nummer 1, 1970 nummer 1. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 14, 15. Meget, meget, meget flot her for 1970. 15. 16. 17. Jeg skal lige lægge dernede, så jeg ikke bukker med hånden. 18. 19. Også flot ind 19 her. 20 med huller i. 21, 22. 23, 24. 25, 26. Yes, 1 til 26. Lad os putte en folder på det. Lad os lige tjekke igen her. Nej, lad os lige lave den her. Vi skal også lige lave en dublet til den der 71. Yes, 1971.
duplet. Lad os lige få dem i her. Det er nummer 10 og 43 her. Yes, lad os lige lægge den her. Så lad os få en folder på den her. Nummer 1 til 26. 2 gange 26 er jo 52. Det passer lige med halvdelen af en årgang, ja. Nej, det er nok nogle komplette årgange, jeg har købt. Men det har så været dårlig stand. 1 til 26. Der er huller i alt muligt der. Og altså den årgang er 70, jeg tror altså man skal have 600 kroner for det. Det er altså ikke mere end 12-13 kroner for bladet. Der skal være, at man skal have mere end 15 kroner for bladet eller sådan noget. Det er 71. Nej, 1970. Også 1970, så fortsætter det. Når så 27 mangler jeg så. Og 26. Lige på tæl igen. 1. 2. Og 3. 6, 7. 9, 10. 11. 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, ja, der er 26, jeg tror ikke jeg har nummer, jo, 27 ligger her. Ja, så ligger 27 her. 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40. Ja, det fortsætter så bare her, jo. Fortsætter jeg til 40 her. 40. Fortsætter så 41, 42. 43, 44, 45. 46, men der er så huller i den her. 46. 47, 48. Der er også huller i 48. 48, 49. 51, 52. Jamen, der er en komplet overgang, men der er mange andre, de her huller i og sådan noget, så det er ikke så godt. Så hvis man kan få byttet dem ud der, skal man da nok have 600 kroner for sådan en overgang. Det vil jeg da i hvert fald synes var rimeligt. Yes, og den hele overgang 1970, det kan jo ligge ned i en kasse her. Yes, må jeg få kassen op, fordi jeg kan ikke nå der. Yes, nummer 70, nej 1970, komplet overgang, og 1971, komplet overgang. Så jeg vil lige gøre to overgange ned i kasse, det bliver nok lidt for meget, det må lige gøre for nu der. Nej, de bliver sådan lidt for høje der, men det er fint nok, lad os bare få den ned her. Og ved du hvad, der er en masse her på 72. Der er en masse, der er slet ikke færdig endnu der. Nå, men det er heller ikke 72, det er 1, det er 70 og 71. Vi er først nået til 72, nu her 78. Yes, nu er det 78 det her. 78, 1, 2, 3. 5, 7, 14, men jeg har nogle 78, så må lige tjekke det op. Der
kan også være 8. Man lige starte med at få dem pakket ud, de her. 78, 38, 40. 44, 47, 48. 49. Så 78. Så lad os finde nogen for 78 herfra. 77.